Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan bestemme en taleudvikling af en funktion, der hedder cosinus til 2x. Og taleudviklinger kan være praktisk at arbejde med, hvis man skal bruge et polynomie i stedet for en lidt mere indviklet funktion, som for eksempel cosinus i det her tilfælde. Men lad os prøve at se lidt nærmere på det. Først så siger vi, at vi har en funktion, lad os bare kalde den f af x, der er givet ved cosinus til 2x. Det er den funktion, vi vil lave taleudviklingen af, og så skal vi bruge et punkt, vi laver taleudviklingen omkring, og det punkt kalder jeg x0. Og i dag kan vi jo sige, at vi bruger bare punktet 0 og laver udviklingen omkring det. Så er ideen med taleudviklingen, at vi laver et nyt polynomie, vi kalder den px, som har funktionsværdien, eller består af funktionsværdien i x0 plus den første afledte af funktionen, også i x0, delt med en fakultet, gange med, hvor langt vi nåede væk fra det her nulpunkt, altså x minus x0. Og så tager vi det næste led, som er den anden afledte af den oprindelige funktion i x0, delt med to fakultet, gange med, og så hvor langt vi nåede væk fra vores udviklingspunkt i anden. Og sådan kan vi blive ved med at lægge elementer på. Så langt så godt. Men lad os prøve at se, om vi kan finde ud af, hvordan taleudviklingen for den her funktion ser ud omkring det her punkt, hvor x er 0. Og for at gøre det, så skal vi have bestemt nogle værdier. Vi skal have bestemt f mærke af x i punktet 0, eller f mærke i punktet 0, og vi skal have bestemt f dobbeltmærke også i punktet 0. Og jeg kom lige til at hoppe over f, eller selve funktionsværdien også i punktet 0. Så nu får jeg lige et øjeblik til at skrive de her tre værdier ind på de her felter, og så kører vi videre bagefter. Godt. For at bestemme den første værdi her, jamen så tager vi x og sætter ind, eller 0 og sætter ind i stedet for x herop, så har vi cosinus til 2 gange 0. Med cosinus til 0, der er lige 1. Så det første svar, vi når frem til, det er det tal, der skal stå hernede. For at bestemme det næste herovre, så differentierer vi den her en gang. Så vi ser på dx af cosinus til 2x. Totallet ryger ned foran, så får vi 2 gange, og så cosinus, der skal differentieres. Det bliver noget med minus sinus, der skal ganges på, og så stadigvæk til 2x. Og når vi sætter x ind i det her, eller x lige 0 ind i den her, så har vi 2 gange minus sinus til 0. Sinus til 0, det er 0. Så alt i alt, så ender det her også med at blive 0. Så der får vi et 0 på den her plads. Og for at bestemme den anden afledte, så skal jeg først bestemme den anden afledte, eller den anden afledte i punkt 0, skal jeg bestemme den anden afledte som funktion af x. Så der differentierer vi resultatet herop. Vi har fat i her. Så der har vi en gange 2 gange. Så er minus sinus til 2x, så der er en faktor 2 mere på. Og så sinus, når den bliver differentieret, bliver det til cosinus. Så vi har stadigvæk et minus. Så minus cosinus til 2x. Og alt i alt så bliver det minus 4 cosinus til 2x. Og det blev lidt for ned, vi skriver lige hernede igen. Minus 4 cosinus til 2x. Og når vi så sætter x lige 0 ind på den her plads, så har vi cosinus til 0 igen, og så får vi et 4-tal, eller minus 4 herover. Så på den måde har jeg bestemt funktionsværdien i det punkt, vi laver udviklingen omkring, samt de første to afledte. Og det skal jeg så have sat ind i formlen herover, for at komme videre. Så det kan I faktisk lige selv få lov til at følge ind i. Så vi siger, at px er lige med. Og så skal vi lave en taleudvikling, der kun medtager de tre første led. Altså ledet herop, det her led, og til sidst anden ordens led. Og det kan I skrive ind i boksen hernede. Det får jeg et øjeblik til. Godt. Når jeg skal skrive den op, så er det egentlig bare at følge opskriften herop. F af x0.
Det var den værdi, der stod hernede, så det giver et tal. Og så har vi plus. Og så f mærke af x0. Det var en værdi på 0. Gange med et eller andet, men når vi ganger 0 med et eller andet, så forsvinder det hele. Så det vi er tilbage med, det er plus f dobbeltmærke. Det var minus 4 delt med 2 fakultet. Så noget med minus 4 delt med 2 fakultet. Gange med x minus x0. Det var 0 i det her tilfælde i anden. Så det kan vi forsimple lidt, fordi 2 fakultet er det samme som 2 gange 1. Så vi får noget at stige med minus 2 gange x i anden. Så det skal vi have fyldt ind på den her plads. Så det er vores anden ordens taleudvikling af den funktion, vi startede med omkring x lige 0. Så langt, så godt. Så kan vi jo prøve at se, om vi kan bruge den her taleudvikling til at bestemme nogle værdier af funktionen, og hvor den sådan cirka går igennem. Så lad os prøve at se på følgende x-værdier, hvor x er lige 0, 0,5 og 1. Og så skal vi så først prøve at bestemme vores px. Og så bagefter så vil jeg så prøve at bestemme cosinus til 2x, for at se, jamen, hvad er den rigtige værdi. Og til sidst så skal vi prøve at se på, hvor stor en fejl bliver der på den værdi, der bliver bestemt. Men lad os prøve at se på det. Den første plads her, der sætter vi x lige 0 ind i formlen heroppe. Så får vi 1 minus 2 gange 0 i anden, det er lige med 1. Så det gav et tal på den her plads. Vi kan prøve at sætte 0,5 ind, så har vi 1 minus 2 gange 0,5, det er det samme som en halv, tager vi i anden. Så en halv i anden, det bliver en fjerdedel gange 2, det bliver så en halv, så vi ender med at få en værdi på en halv i det her punkt. Så skriver det bare som 0,5, og sætter vi et tal ind herover. Så tager vi lige en gul og skriver med, så har vi 1 minus 2 gange 1 i anden, og det giver minus 1. Så vores taleudvikling siger, at vores oprindelige funktion vil gå igennem punktet 0,1, og ved x lige en halv, så har funktionsværdien en halv, og ved x lige 1, så har funktionen en værdi på minus 1. Og det kan vi så lige prøve at sammenligne med, hvad den rigtige funktion egentlig gør. Og det er sådan noget, det er Mathematica, eller MATLAB, eller andre programmer i den stil, de er rigtig gode til at hjælpe med. Den første værdi, den passer fuldstændig. Den næste værdi, det her ved 0,5, der siger lommeregneren, at vi får en værdi på 0,540. Lige smide nogle decimaler på, det gør ikke den store forskel. Og når vi sætter x lige 1 ind i udtrykket, så får vi minus 0,4161. Og så kan vi prøve at se på her, at tager vi det samme punkt, som vi startede med, så rammer vi fuldstændig rigtigt. Går vi lidt længere væk, så begynder vi at få en lidt større fejl, og går vi endnu længere væk, jamen så begynder fejlen faktisk at være rigtig stor, fordi værdierne her, de er meget forskellige. Men vi kan prøve at se lidt på det rent grafisk, hvordan det ser ud. Jeg har prøvet at plotte funktionen her i MATLAB. Og det ser ud på den her måde. Den blå kurve heroppe, det er vores cosinus til 2x. Og den røde kurve, det er vores anden ordens talerpolynomier. Hvis vi lige zoomer lidt ind her, så kan vi se, at tæt ved 0, ved x lige 0, der passer den rigtig fint. Men når vi kommer længere og længere væk, så begynder der at komme større og større fejl på det. Og går vi herud til x lige 1, kan vi lige prøve at zoome ind på den her del af grafen. Er vi ved x lige 0, så ligger de præcis oven på hinanden. Det svarer til tilfældet herop. Går vi ud til x lige 0,5, så følger kurverne stadigvæk hinanden sådan nogenlunde. De viser cirka det samme, men de er begyndt lige
og blive lidt adskilt. Kommer vi herud til x lige 1, så begynder der at være ret stor forskel på den. Og vi skal lige prøve at se på, hvordan vi kan få et bud på, hvor stor den her fejl er. Og det kan vi gøre ved egentlig at prøve at tage det næste led med i taleudviklingen. Så vi går faktisk lige tilbage til start igen, hvis man kan sige det sådan. Fordi hvis vi ser lidt nærmere på, hvad de her tre prikker herover står for, så kan vi få læst de rigtige ting på her. Så lad os lige prøve at kopiere den her stump ned. Og så se, jamen, hvad kan vi egentlig bruge det her til. Og så tager vi lige det hele med ned i bunden af skærmen. Det tager lige et øjeblik. Men så slipper jeg til gengæld for at skrive det igen bagefter. Sådan der. Så skal jeg bare kunne skrive lidt. Godt. Det der så mangler her. Eller vi kan prøve at fortsætte mønstret. Så vi ser plus, og så er det næste led. Det må så blive noget stige med den tredje afledte. 1, 2, 3. Også beregnet x0. Delt med 3 fakultet. X minus x0. I tredje plus. Og så har vi den fjerde afledte. I x0. Delt med 4 fakultet. Gange med, og så x minus x0 i fjerde. Og vi kan blive ved med at lægge flere og flere led til på den her måde. Men det vil vi egentlig ikke gøre. Det vi derimod kan lægge mærke til, det er, at den første afledte her af den funktion, vi ser på i punktet 0, det var 0. Det er den tredje afledte også. Og så skal vi se, om vi kan hitte ud af, hvad den fjerde afledte bliver. Også i det her punkt. Og den fjerde afledte, hvis vi lige prøver at se på mønstret fra den første funktionsværdi, så havde vi f af 0. Det gav et tal. Så havde vi f 1, 2, eller dobbelt mærke. Det gav minus 4. Så derfra og dertil ganger vi med minus 4. Og det gør vi faktisk også til det næste skridt her. I kan prøve det af i hånden, hvis I vil, men det giver det rigtige. Så her får vi resultat på 16. Så hvis vi fylder de her ting ind og tager det næste led med, der er forskelligt fra 0, det ledet herover, så kan vi prøve at se på, hvordan det led ser ud. Og når vi har styr på, hvordan det led ser ud, kan vi se, om det siger noget om fejlens størrelse. Men lad os lige prøve at se, hvad det her bliver til. Den fjerde afledte her, det var 16. Så skulle vi sige delt med 4 fakultet. Og så gange med x minus x0 i fjerde. Og lad os lige se, om vi kan skrive det her lidt simplere. Fordi 16, det er det samme som 4 gange 2 gange 2. Og 4 fakultet, det er det samme som 4 gange 3 gange 2 gange 1. Og så har vi lidt, der kan gå ud med hinanden her. Så faktoren her foran, det bliver noget til 2 tredjedel. Og det, der står her, når vi sætter x0 til at være 0, det bliver så x i fjerde. Så vi har et led af den her størrelse. Og det kunne være interessant at se, jamen, hvordan forholder det her led sig i forhold til den fejl, vi begår i den her år. Så lad os prøve at se, om vi kan indføre den i tabellen. Så vi har 2 tredjedel x i fjerde, der står herover. Og sætter vi x lige 0 ind i det udtryk herover, så får vi 0 her. Så fejlen mellem de her to er 0. Eller, det stemmer i hvert fald godt nok med fejlen. Sætter vi x lige en halv ind i udtrykket herover, så har vi 2 tredjedel gange en halv i fjerde. Så det bliver noget med 1 tredjedel gange med 2 i, ikke i 8. da, 2 i tredje. Så noget med, ja, hvad ender det egentlig med at blive? 2 i tredje, det er 2, det er 4, det er 8, gange 3, det er 24. Så 1 delt med 24, det er
cirka det her 0,0417, hvis man smider det ind i lommeregneren. Og prøv at lægge mærke til, hvordan forskellen mellem Taylor-polynomet og den rigtige værdi, den er faktisk meget tæt på den her. Så umiddelbart virker det til, at kolonnen herover er et godt bud på, hvor stor en fejl der er. Lad os lige prøve at tjekke det med den sidste værdi her, hvor vi ser på 2 tredjedele gange med 1 i fjerde. 1 i fjerde er et tal, så vi får noget med 0,667, hvis vi afrunder bare til 4 decimaler, så 0,6667. Og så kan vi igen se, at den her værdi plus den her, det giver cirka det her, og minus 1 plus det her, så når jeg faktisk nogenlunde tæt på den her værdi. Så vi kan bruge værdien i den her kolonne til at vurdere fejl. Så ikke nok med, at kan jeg bruge Taylor-polynomet til at finde en lettere måde at bestemme værdi på, men vi kan også få en idé om, hvor præcis værdien er. Og det er vigtigt, når vi skal regne videre med ting.